hvad jeg gør for dig. Bare det her. Okay, ja, mange tak. Godt. Nå ja, jeg må ikke glemme. Hvor meget skal jeg give? 1000 kroner. Ønsker mig din møgung. Så vidt jeg ved, arbejder du her ikke. Nå. Hvor meget skal jeg give? 100 kroner, tak. Okay. Det er godt. La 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 la, den tager jeg lige. La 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 la. Ej, sikkert. Ja. Mange tak. Kan du Bamse. Kan du så? Jeg må aldrig have fået det. Nå, hej Google. Vi ses, røvhuller. Jamen for helvede, Sigga. Jeg kommer